Velkommen til. I dag skal vi kigge nærmere på nogle ret fascinerende tekster om den jødiske højtid Sukkot. Og vi ser specifikt på det gennem Beit Yisrael International og de her Gadi Ephraim-noter, som du har fundet frem. Lige præcis. Vi har uddrag om Sukkot 7785 og 7786, og de dykker jo ned i traditioner som Ushpisin, de 7 himmelske gæster kender vi dem som, men også de her mere universelle og forløsende sider af højtiden, som målet er ligesom at afdække, hvad disse kilder ser som det vigtigste ved Sukkot for os i dag. Okay, lad os se på det. Ja, det er nemlig interessant for de her kilder, altså især for Beit Israel og Gadi Ephraim, de går ligesom et spadestik dybere end bare den historiske mindefest. De fremstiller Sukkot som en levende åndelig praksis, meget dybt forankret i Zohar og kabbalistisk tænkning faktisk. Og der er et ret stærkt fokus på fremtiden, altså forløsning, global enhed, og sukkerhanen, løvhytten, bliver til meget mere end bare brædder og grene. Okay, lad os starte med Ushpisin så, de 7 gæster. Abraham, Yitzhak, Jakub, Moshe, Aharon, Josef og David. Hvad fremhæver de her noter som selve pointen med at invitere dem? Ja, altså det Gadi Ephraim-noterne og Zohar-citaterne virkelig understreger, det er, at de jo ikke kun er historiske figurer, de ses som aktive kanaler for guddommelig energi. Hver især repræsenterer de en af de 7 åndelige kvaliteter, eller Sephirot, som det hedder. Sephirot, ja. Præcis. Lige fra Abrahams kasset, altså nåde eller kærlig venlighed, og så hele vejen til Davids Malhut, kongedømmet. Så at byde dem velkommen med ægte glæde, ligesom Rav Hamnun og Saba åbenbart gjorde ifølge Zohar, det handler om mere end bare gæstfrihed. Det ses som en måde at åbne for åndelige porte, kan man sige. At man ligesom internaliserer deres kvaliteter. Og aktiv deltager. Ja, aktiv deltager i det, som kilderne kalder genopbygningen af Davids faldende sukker. Davids faldende sukker, det lyder ret billedligt. Hvad mener kilderne med det? Det er vel ikke en rigtig hytte, der er støttet sammen? Nej, det er det ikke. Gadi Ephraim-noterne forklarer det som et billede. Et billede på den åndelige struktur for en verden, der engang skal forenes under Guds suverænitet. Og David, han er jo den 7. gæst, den sidste. Han repræsenterer netop genoprettelsen af det her guddommelige kongedømme, og det peger jo frem mod Mashiach ben David. Okay. Så det at sidde i sukkeren med emmengar, altså tro, og især med simkar, glæde, det bliver ifølge de her tolkninger en aktiv medvirkning, en deltagelse i den her genoprettelsesproces. Og glæden er helt central. Noterne nævner Rambam Maimonides, der taler om glædens kraft til at åbne hjertet, og Rabbi Nachman, der forbinder den med at bryde eksilets mure, så at sige. Og det her er ikke kun for Israel. Jeg bider mærke i, at Beit Israel International-materialet nævner 70 Nations. Præcis, det er et meget centralt punkt i de her kilder. Sukkot beskrives som en universel festival. De 70 tyreofringer, der var i templet under Sukkot, de siges jo at svare til de 70 nationer, man regnede med dengang. Og selvom Ushpisin er Israels patriarker og ledere, så siges deres indflydelse, altså deres Sephirot, deres kvaliteter at strække sig ud til hele menneskeheden. Gadi Ephraim-noterne laver faktisk en direkte kobling mellem de 7 Ushpisin, Sephirot og de 70 nationer. Og hele Beit Israel Internationals mission, som det beskrives, handler jo netop om at bringe Torah-indsigt ud til de her nationer. Forberede en fremtidig enhed. Hvor alle samles under Guds nærvær. Ja, i ly af Shekinhan, Guds nærvær præcist. Så sukkerhanen bliver på en måde et mikrokosmos for den der fremtidige fred. Et slags åndeligt epicentrum. Ja, det er lige præcis sådan, det præsenteres. De bruger udtryk som kosmisk helligdom eller åndeligt epicentrum. Zohar kalder den jo Tzila di Mehainuta, troens skygge, og Beit Israel og Gadi Ephraim understreger, at det her ikke bare er symbolik, det opfattes som en faktisk åndelig virkelighed. Okay, ikke bare et symbol. Nej. Handlinger, som er at bo i sukkaen, og det er velsigne de 4 arter, som jo i sig selv symboliserer Israels enhed, det beskrives som en generalprøve på forløsningen. Altså handlinger, der ses som medvirkende til at forberede verden på Geulah, den endelige forløsning. Okay, så for dig, der lytter, og som måske har set de her noter før, essensen fra Beit Israel International og Gadi Ephraim ser ud til at være, at Sukkot er langt mere end bare en høstfest eller
en uges camping. Det fremstilles som en årlig mulighed for at forbinde sig med dybe åndelige kræfter, for at arbejde med dyder som glæde og tro, og faktisk aktivt tage del i en kosmisk proces hen imod global enhed og den der forløsning, som teksterne taler så meget om. Lige præcis. Det helt centrale budskab, vi kan trække ud af disse kilder, er, at den glæde, den tro, den følelse af enhed, man kan opleve under Sukkot, den har et reelt potentiale. Et potentiale til at påvirke verden og måske fremskynde den fremtid, der beskrives profetisk, hvor jorden vil være fyldt med kundskaben om Hashem, som vandene dækker havet. Det er kernen i den vision, de her kilder fremlægger. Og her til sidst en lille tanke at tage med dig, inspireret af det her. Hvis en 1000-årig gammel praksis som at sidde i en løvhytte, set gennem de her specifikke briller, kan ses som en aktiv deltagelse i verdens fremtidige skæbne, hvilke andre af dine egne daglige og årlige rutiner kunne så måske rumme en dybere, uanet betydning?